Hvad så allesammen? Velkommen til Krauses FIFA, velkommen til episode 2 af min Watford Karriere Mode, som jeg uploadede episode 1 af for nogle dage siden, og der var virkelig mange af jer, der tog godt imod den, så det skal I selvfølgelig alle sammen have et kæmpe tak for. Som jeg altid siger jo, jeg sætter virkelig stor pris på støtten, og jeg siger det så tit, og jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg siger det så tit, fordi jeg tror altså, at I godt ved det, men jeg kan ikke lade være med at sige det nok. Altså, det er så fedt at se, at I nyder det, jeg laver, og det er, altså, ja. Tusind tak, altså jeg kan næsten ikke gå med i dybden med det, for jeg kommer til, hvis jeg skulle sidde og takke jer alle sammen, så kunne jeg sidde her i 10 minutter inden videoen overhovedet startede, så lad os bare komme direkte i gang. Vi starter altså direkte ud med en kamp her, som vi skal spille mod Lazio i den der agtige venskabskampsturnering ting, vi er medlem af nu her, og vi vil da lige tro her en gang, bum. Så ja. Vi får lige hurtigt spillet den kamp, og efter det, så vil jeg så kigge på nogle af de transfers, som I har foreslået, vi skulle prøve at lave osv. Men ja, som sagt, lad os lige få startet holdopstillingen først. Og således kommer den holdopstilling altså til at se ud. Vi går ind i kampen med mod Lazio her. Vi kan se lidt ændringer fra sidste kamp selvfølgelig. Jeg vil gerne prøve så mange forskellige spillere, jeg kan som muligt, se hvad der virker, altså fungerer bedst osv. Vi har så to nye venstre, eller to nye venstrebacks, nej, en ny venstreback og en ny højreback, to nye backs, hvad det vil sige. Tunica og JJ, der tager over for Holebos og Jan Mats. Nu skal jeg lige huske, hvem det var, jeg havde før. De to starter altså inden der. Vi har Ducoré, som vi skiftede ind i sidste kamp ved halvleg eller sådan noget. Prøv at starte med ham fra nu af. Hvad hedder det? Eller, altså, jeg prøver at have ham fra start i den her kamp, fordi han gjorde faktisk meget godt for os. Capu selvfølgelig holder defensiv midtbanen. Berami fortsætter i holdopstillingen, også godt nok lidt træt, men jeg tænker, han gjorde det så godt sidste kamp. Jeg vil gerne lige se, om han kan fortsætte stimen. Pereira rykker vi så op på offensiv midtbanen, fordi ham så vi ikke så meget af, altså så meget til, ned på den der venstre central midt. Og så har vi så Amrabat og Ighalo op foran. Der var altså også nogle i kommentaren, der foreslår, at jeg skulle prøve at køre Amrabat op foran, som også var det, jeg gjorde i løbet af slutningen af sidste kamp, vi spillede. Og der gik det faktisk meget godt, at han scorede den mål, så har det sådan, altså, jeg vil også helst bruge Amrabat som angriber. Det var bare fordi, han stod som offensiv midt inde på, altså det står han som inde, når du ender at sætte hold, hvilket virkelig er mærkeligt, fordi det plejer han ikke at spille. Det kan godt være, at han har kørt det i virkeligheden for Watford selvfølgelig, men det var han ikke før han. Anyways, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Det er godt det der, Pereira. Godt taklet. Frem til Ighalo. Skal det være 1-0? Godt taget af keeperen der, man. Holy shit. Ej, det er godt lavet, det er godt lavet. Vi kan ikke få ham taklet. Det er skidt. Han prøver at sweat den. Ligger den ind over. Kom væk med bolden, tak. Godt taget af Pantemilion. Det er godt lavet det der. Frem til Ighalo. Får chancen igen, Ighalo. Og igen. Machete med en fantastisk redning. Indlægget fra dem. Bare væk, men jeg skulle måske bare lade Pantemilion tage den. Kommer faktisk igennem. Damn, den må vi ikke. Vi må ikke give dem sådan nogle chancer der, altså. Jonas bak til Lazio. Bliver ud at tage. Den ligger utrolig godt, den bold der. Og igen. Det skal Pantemilion op med en fantastisk redning. Vi kan ikke få clearet bolden. Okay, vi har den så der. JJ. Holy shit, bliver fløjtet til halvleg. Og au. Det er, vi har begge klubber faktisk haft. Begge hold har faktisk haft to rimelig store chancer. Flere rimelig store chancer faktisk. Som vi også lige kan se på statsen her en gang hurtigt. Som I kan se, ja. Egentlig meget spændende kamp, selvom der ikke er blevet scoret endnu. Vilde redninger, hvilken mål man har disket op med. Jeg tænker, man lige skal kigge på en udskiftning også. Måske noget. Jeg ved ikke, Ighalo har fået et par chancer, bare ikke rigtig kunne afslutte dem. Jeg tænker også, Berami er meget træt. Ved du hvad, jeg tror faktisk, vi skifter Guardiola, eller hvad man udtaler hans navn, ind på CM der. Og så vil jeg også gerne se Britos i stedet for Kabul. Han har ikke spillet en kamp for sig nu, jeg vil gerne lige se, hvad han kan os. Det er godt spillet. Frem til Kennedy. Lige blev skiftet ind. Dribler ind i banen, Kennedy. Hvad kan han med bolden? En mod en mål, målmanden. Kennedy rammer stolpen. Er det en joke? Vi har stadig bolden. Succes. Dribler ind i banen. Kan han komme til en chance? Det kan han. Ja tak. Vi scorer til lidt, når vi mod Lazio her. Øj, hvor er det vigtigt. Kennedy lige blev skiftet ind. Rammer stolpen. Succes. Lige blev skiftet ind. Scorer sig i stedet for. Det er faktisk sygt nok lavet succes. Og så er bolden helt ude på kanten af feltet. Dribler stille og roligt ind i banen. Sætter faktisk hele forsvaret af. Sparker den stille og roligt ind. Til 1-0 til os. Damn. Det er rigtig skidt lavet.
skyder på mål og får udlignet til 1-1. Hvor er det dumt mål også at give væk. Det må de simpelthen virkelig bare ikke få det mål der. Hvor er det egentlig skuffende. Fortjent egentlig, ja, fordi de har haft en del chancer, men ikke altså indhaler halvtræk spillet heller til. Men det er bare, det er den chance, vi giver væk. Og så kommer han til den der også. Det er rigtig, rigtig skidt også. Dumt også. Det er godt lavet. Finder Guardiola. Finder Capu. Skal det være 2-1? Ja tak, Capu gør det. Vi går op og scorer direkte efter, vi har lukket målen. Hvor er det vigtigt. Vi ser lige fantastisk opspillet egentlig. Godt lagt af Guardiola. Frem til Capu. Og Capu, ligesom i virkeligheden, målmaskinen, afgør det altså forhåbentlig kampen her 2-1 til os. Godt, det der er succes. Så skal vi bare trække noget tid. Ej, det er lækkert. Sygt godt spillet. Finder Kennedy. Finder Amrabat. Eller hvem end, der har bolden? Hvem end? Det var Kennedy. Ja tak. 3-1 til os. Hvad skete der lige der? Kampen løb en fuldstændig rundt. Det var som om, så vågnede spillerne lige op af det der mål der. Tænkte så, nu skal vi lige afgøre den her kamp her. Fantastisk opspil egentlig alligevel. Vildt nok aflevering af hvem end det er. Vi har nummer 16, der spillede bolden. Det er Ducouré. Spillede bolden til Amrabat. Lidt uheldigt, vi ikke scorer. Men Kennedy er der til at følge op. Og vi scorer til 3-1. Og så bliver der altså også fløjt i dag. Det er 3-1 til os. Lignede lige, at vi skulle til at smide det hele på en utrolig dum måde. Og så går vi op out of nowhere og scorer 2 mål. Bare lige fordi, ja, det er bare lige noget, man gør. Fantastisk jo. Så hvad jeg fik ud af den kamp var, at jeg tænker, jeg vil gerne spille en anden formation af den her. Jeg vil gerne spille en formation, der rent faktisk har kanter. Og hvilken formation der skal være, det er et skide godt spørgsmål, fordi det der er ved det der, jeg vil gerne spille en formation, hvor jeg har lidt, fordi jeg har så mange altså muligheder på midtbanepladsen. Så det er bare sådan lidt, så jeg skal gerne have en formation med lidt flere midtbanespillere. For eksempel, der er jo en 4-1-2-1-2, men det er sådan, så har du en defensiv midt og en offensiv midt, og begge pladser er sådan allerede taget af Capu og Pereira. Så det er sådan, det er svært at få en af vores andre spillere ind på holdet. Så der tænker man så, okay, men så kan du prøve en formation med nogle flere, altså nogle flere midtbanespillere. Så tænker jeg, okay, så kunne man for eksempel gå med sådan en som 4-2-3 en bred. Så er problemet bare, så er der kun én angriber. Så er det sådan lidt, at vi har mange angriber at vælge fra. Så sådan lidt, hvad gør man så? Så det skal jeg lige finde ud af. Ved I hvad? Fuck it. Jeg tænker, 4-2-3-1 bred lyder faktisk som en fornuftig nok, hvad kan man sige, beslutning at tage. Fordi vi kan faktisk få en del af vores spillere ind på det. Selv Amrabat kan vi spille højre midt, ved vi alle sammen godt jo. Så det, altså det kunne også godt fungere. Så nu er spørgsmålet sådan bare lidt, altså hvad gør vi helt præcis herfra? Fordi vi skal gerne have fat nogle flere kanter. Fordi det er ikke nok. Vi har bogstaveligt talt én kant. Det kender de. Så jeg vil gerne ud og kigge på lidt flere. Det her var altså blandt andet en spiller, der var helt vildt mange af jer, der forestod, vi skulle prøve at kigge på. Det er jo sådan godt nok, at Sané, han er jo blevet hentet til Man City for ikke så lang tid siden. Faktisk i det her sommervindue inden i spillet. Så det er sådan lidt, han, altså City gider nok ikke at sælge ham med det samme videre. Dog kan vi prøve at afgive et låntilbud, for det kan være, at City måske tænker, at vi kan ikke bruge ham så meget igen. Og måske prøve at give ham lidt spilletid i en lidt mindre klub, som for eksempel os. Så vi prøver altså at afgive et låntilbud til ham her. 20% målbonus, fordi det gør ikke en forskel faktisk overhovedet. Ikke hvad jeg ved af, i hvert fald. Det kan godt være, at de har ændret det faktisk i år, men det finder vi selvfølgelig ud af. Vi giver ham altså, vi prøver altså at fyre et låntilbud afsted på ham her i et enkelt år. Ikke nogen købsklausul, fordi det tror jeg ikke, de gider gå med til. Her er endnu en spiller, der faktisk også var en af jer, der foreslog, jeg tænker, der faktisk kunne være meget sjovt at kigge på. Jesus Navas, spiller jeg næsten fuldstændig havde glemt om, faktisk spiller i virkeligheden. Godt nok ikke spillet meget for Man City, men kan også se, at hans kontrakt udløber faktisk om 12 måneder, hvilket vil sige, at vi højst sandsynligt kan få ham meget billigere end ligesom så. Så vi prøver også lige at forhøre om ham også med det samme, og så er der lige en anden spiller, jeg også hurtigt vil kigge på. Og det er altså selveste Dimitri Payet fra West Ham, som vi ser her. Han er jo faktisk blevet kandidat at spille her. Kan også godt spille op for Symmet, hvis det skulle være. Ser virkelig, virkelig vanvittig ud. Og jeg tænker godt nok, ja, han er jo West Hams bedste spiller. Dyreste spiller også. Så om vi virkelig kan signe ham, tror jeg ikke, vi skal regne med. Men man kan altid høre. Og så kom der endelig lidt mails her med svar fra nogle af de forskellige ting, vi havde kørende. Blandt andet først
Chelsea, som vi altså har, hvor vi altså har hørt, om de vil låne Zuma ud til os. Og de siger, at de kunne de ikke tænke sig at gøre. Så er det sådan lidt, okay, måske er det bare fordi, der er nogle problemer med købsklausulen. Det kunne være derfor, de tænker, at vi gider ikke at risikere at miste ham næste år eller sådan der. Så jeg prøver bare at fyre et ganske normalt lånetilbud afsted, uden noget som helst andet, og så ser vi, hvad de siger til det. Bologna også kom tilbage. I sidste episode var det jo, at de bød på Igalo, en af vores angribere, hvor jeg kan ikke engang huske, hvor meget vi sagde, hvis vi ville have for ham. Det var i hvert fald mere end det, de har budt nu, 11,5 millioner. Så har det sådan lidt, kan I gå med til 13 millioner. En anden spiller, der også er blevet budt på, det er altså bare, ja, en af vores unge forsvarsspillere, Rowan her på Millwall, har tilbudt et års lejekontrakt til ham, og jeg har det sådan, ja. For det er ligesom i min Chelsea-karriere sidste år, det er bare sådan, altså, jeg kommer ikke til at bruge de unge spillere den her sæson her overhovedet alligevel, så vi skal godt bare give ham noget spil til en anden klub. Og sidst men ikke mindst, så har City altså svaret tilbage på vores forspørgsel om Jesus Navas. 14 millioner er virkelig, virkelig, virkelig ikke meget, så jeg har det sådan, lad os bare prøve med 6 millioner. Se hvad de siger til det. Og sidst men ikke mindst, så er Spurs vendt tilbage angående vores angående ordet, vores transfertilbud på Christian Eriksen, hvor vi altså har budt 35 millioner plus Igalo. De siger, at vi har 55,5 million plus Igalo for Eriksen. Og så er det bare sådan, jeg siger der, glem det. Med det sagt, så fortsætter vi altså bare ind i anden og sidste kamp i den her episode her, hvilket også er tredje og sidste kamp i gruppespillet, som vi altså er med i den her lille aktive turnering her. Og vi har 6 point efter 2 kampe. Jeg tror faktisk allerede, vi er videre, selvom vi taber den her, hvis jeg ikke husker helt forkert. Faktisk, jeg ved det overhovedet ikke, men altså, må jeg ikke, vi får point mod dem alligevel. Et point er fint nok til at klare os videre i hvert fald, så meget ved jeg. Således ser holdopstillingen også ud. Vi prøver med succes på toppen, der faktisk scorede, da han kom ind i sidste kamp, og gjorde det faktisk meget fint generelt. Prøv at fortsætte med ham op på toppen. Kører til den her 4-2-3 en bred, som jeg snakkede om. Amrabat og Kennedy ud på kanterne. Capu Berami, som holder defensiv midtbanen. Pereira er med på offensiv midten også. JJ overbeviste mig faktisk rigtig, rigtig godt i sidste kamp på højrebakken, så ham fortsætter vi med. Holebys er tilbage på sin normale venstrebakplads. Og så Kabul, vores kaptajn selvfølgelig, i det centrale forsvar sammen med Prydl, som vi faktisk ikke har spillet med indtil videre denne sæson her. Jeg vil gerne lige prøve at se, hvad han kan også. Prøve at se, om han eventuelt kan erstatte en af vores andre forsvarsspillere. Jeg går stærkt ud fra, at han ikke kan erstatte Kabasele i hvert fald. Lad os bare sige det sådan, men man kan altid prøve. Og så har vi altså også en ny debutant på månedsposten, Arlauskis, som får lov til at stå den sidste kamp i det her gruppespil. Og man bare med bolden. Frem til succes. Er løbet i dybden. Skal det være 1-0 til os allerede? Det var tæt på. Godt taget keeperen. Faktisk skidt, vi ikke afslutter den der. Og indlægget fra Pereira. De var ikke så vanvittige i sidste kamp. Prøv igen. Faktisk. What? Den lå godt til Berami. Har stadig bolden. Hvad skete? Vent, hvad? Hvad skete der? Hvad skete der lige der? Oh my god. Skruede vi lige den der? Nej, hvor er det AIDS. Jeg sad sådan og tænkte, da Berami havde skudt første gang, så var jeg allerede ved at lægge controlleren, fordi jeg tænkte sådan, fuck, og så skulle jeg til at fortælle, hvordan brændte vi den der, alt det der. Og så sker det der. Hvordan? Pereira med bolden. Finder Kennedy. Videre til succes. Skyder på mål ud fra Ken. What? 2-0 til os? Hold da kæft, det var godt sparket ind af Isak. Ligner det en potentiel førsteholdsangriber for os der? Fantastisk mål, kender de fine assist videre til ham der. Bum, siger det sidder. Den kan faktisk ikke sidde bedre, den der. Fantastisk mål. Det er godt, det der. Succes vinder faktisk bolden højt op på banen. Skal det være 3-0? Det skal det i hvert fald på det her. What the hell? Hvad sker der her? Fuldstændig smadrer Berlin her. Vi havde så mange problemer mod Lazio i sidste kamp, og så kommer vi ind til den her kamp her, før 3-0 efter 35 minutter. Okay, succes med en mål og assist. Par dage med sit første mål for klubben også. I'll take it. Og så bliver det så flottet af til første halvleg her. 3-0 til os. Fuldstændig uformandet. Det her slet ikke set kommer, vi bare vil smadre Berlin sådan der. Men okay, det er fint. Og det fede ved det er, at det betyder faktisk også, at vi kan prøve at give nogle af vores andre spillere lidt ekstra spiltid. Nogle, der ikke kommer til at spille så ofte. Vi har altså hele tre her på bænken faktisk i sig selv. Mayaba skifter vi ind i stedet for Jetty. Han har gjort det fantastisk for os. Rigtig positivt overrasket over ham.
sætter CatChart ind, CatCard, jeg ved ikke, hvad man udtaler det helt præcis, CatChart, I guess, ind i stedet for Kabul, vores kaptajn. Prøvede lov at tage kaptajnbindet, det er faktisk fuldstændig gyldigt. Watson går også ind i stedet for, jeg tænker, Berami. Og så sidder vi så her, ind i 25 minutter, fuldstændig ligesom i den anden kamp, eller første kamp, vi spillede den her episode her. Det er som om i anden halvleg her, vi har bare sådan egentlig bare kørt den stille og roligt rundt. Ikke nogen grund til at tage nogle specielle chancer, fordi vi har jo, altså, spillet i sig selv. Så ja, det er egentlig fint nok. Jeg tænker, at vi lige skal få brugt nogle af de sidste udskiftninger, vi har her. Vi kan lige så godt sætte Guardiola ind i stedet for Capu. Så prøver jeg at se, hvad Okaka kan. Han har ikke rigtig fået chancen så meget for sig igen. Så vi vil lige gerne prøve at se, hvad han kan op på toppen i stedet for succes her. Det er godt det der. Pereira med bolden. Finder Guardiola. Frem til Okaka er lige blevet skiftet ind. Ligger den af til Guardiola igen. 4. Nej, så tæt på det bliver 4-0 der. Jeg troede lige den der gik ind. Jørgens Baktas er 25 minutter. Bliver nok flot af efter den her chance her. Skal vi måske lige have sidste mål med? Lige at køre hjem på. Indlægget fra Pereira. Finder Mariapa. Eller noget. Prydel samler bolden op. Finder faktisk Amrabat, som hamrer den der 20 meter over mål. Hold da kæft. Nå, anyways, vi vinder kampen 3-0. Stenhammerne sikkert over her til Berlin faktisk. Fint spillet af holdet faktisk. Utrolig godt spillet af holdet. Også nogle af de spillere, jeg fik skiftet ind, synes, altså, det er fedt at se, at succes faktisk godt kan finde ud af spillet, for at se, at vi udrettede dem jo fuldstændig der. Uden problemer endda. Vi kan se, nogle af de spillere, vi skiftede ind, synes jeg faktisk også gjorde det fantastisk. Godt nok Guardiola og Okaka nåede ikke rigtig at gøre så meget. CatChart var okay. Men Watson gjorde det fantastisk på den defensive midtbane. Ham er jeg virkelig, virkelig, hvad kan man sige, overrasket over, at han gjorde det så godt. Det var faktisk næsten lige før, at jeg ville prøve at give ham chancen i næste kamp også, fordi han gjorde det virkelig, virkelig godt for os. Men videre til nogle flere transfertilbud her. Desværre, City har så sagt nej tak til at låne Sané ud. Så desværre til jer, der skrev, hvis du prøver at stegne ham osv. Det kan jeg desværre ikke. Og Chelsea er desuden heller ikke interesseret i at låne Zuma ud. Og så har jeg det sådan lidt, hvad jeg vil gøre helt præcis med ham. Det skal jeg faktisk lige hurtigt have tænkt over. Jeg ved faktisk ikke helt endnu, hvad vi gør med ham. For jeg vil gerne signe ham. Vi har desuden også fået transferbud på Capu, og der er ikke så at sige med det samme. Nope. Men som sagt, jeg giver altså ikke op på Kutsuma. Det er en spiller, jeg så fucking meget gerne vil signe. Så vi prøver så lige at se, hvad de siger til det her. Vi prøver at byde til ham der CatChart der plus 10 millioner. Det kan være, de tænker, okay, vi får en anden forsvarsspiller i stedet for. Så måske går vi hjem med ham for det. Jeg tror, vi skal regne med det, fordi så dumme er de trods alt ikke i karrieremode. Men man kan altid prøve. Og til sidst, til at runde episoden af, har vi tre mails her, vi hurtigt skal have kigget på. Bologna er altså gået videre med transferforhandlingerne i forhold til Icardo, så det venter vi selvfølgelig bare på svar på. Manchester City er altså vendt tilbage, hvor man har taget på Jesus Navas, vi bød 6 millioner. De siger, de føler, han er mere værd. De gider ikke at altså, gå af med ham for så lidt. Så vi prøver at sige 10 millioner i stedet for. Og sidst, men ikke mindst, så har vi fået et låntilbud på Mason fra Crew Alexander. Og selvfølgelig, som altid, så låner vi bare vores unge spillere ud. Og således er der altså også det for den her episode her. Vi kan lige se, i næste episode skal vi møde FC Köln i European International Cup, den her venskabskamp, eller turnering, vi er med i. Vi skal møde dem i semifinalerne, og jeg tænker, jeg vil lige tænke over det til næste gang. Det er fordi, nu har vi jo sådan set, hvis vi udspillede Berlin fuldstændig, som I kunne se, og det er ikke fordi, Köln er en meget svær modstander, så jeg tænker, måske er professionel allerede for nemt for os, så vi prøver måske i næste episode at sætte den op på verdensklasse og se, hvordan det kommer til at gå i hvert fald. Om ikke andet, så skal vi i hvert fald vente os til at spille på det, fordi professionel er for nemt. Udover det, så er der altså ikke mere at komme efter i den her episode her. Episode 2 er afsluttet. Vi har fået kigget på lidt flere transfers, er kommet videre med holdet og så videre. Det er så småt, som altså det er ved at vise sig i hvert fald, at vi har en idé, en plan på det her hold her. Så det er selvfølgelig altid noget, det er godt at se, at men der er rent faktisk noget at bygge på. Så nu vil jeg høre jer, vi skal have fat i nogle kanter. Til næste episode, så vil jeg gerne have, at I kommer med en hel masse forskellige kanter, vi kan signe. En hel masse talenter, andre gode spillere. Det må også gerne være, det kan være talenter, bare altså måske lidt ældre, gamle spillere, sådan noget, der man måske kan signe billigt, som stadigvæk er gode osv. Skriv alle de idéer, I har nede i kommentaren, så læser jeg dem selvfølgelig, og ser på det til næste gang. Men nu over det. Så er der så gerne at sige, at tusind tak for I ser med alle sammen. Husk selvfølgelig at smide et like på den her video, hvis I nød den. Subscribe, så I ser mere.
og vi ses.